Thurø Sejlklub, det er en sejlklub med mange stolte traditioner. Men til gengæld er det også en sejlklub, der hele tiden formår at udvikle sig og skabe forandring. I har nogle fantastisk fede projekter, som I rykker på, og I bliver ved med at forny og bruge de gode projekter, der er, til at skabe flere og få flere nye idéer. Og nogle af de eksempler, som vi har set, og som vi håber, vi kan rulle ud til alle mulige andre gode steder i landet, det er blandt andet Smuglerskolen, som jeg er særligt begejstret for, til de små. Det er Pigesejladsen, som er et fedt sted. Og så er det jeres J70-projekt, som jo er forbilledeligt i forhold til den drøm, vi har om at flytte J70'er-projektet, ikke kun ind i Sejlsportsligaen, men på tværs af klubben, både til de unge og til de gamle, og til alle dem midt imellem, som har lyst til at komme ud og sejle med noget gang i den. Det er et fedt projekt. Og så er jeg Sejl og Studer, hvor vi skal have nogle nye mennesker, som er kommet til Svendborg og skal lære byen at kende. De skal selvfølgelig også lære klubben at kende. Det er fantastisk at se. Og det er noget af det, vi håber, at vi kan bruge Thurø Sejlklub som forbillede til at komme ud til alle mulige andre klubber i Danmark og skabe liv i sejlklubben og sejlerglæde til rigtig mange flere mennesker, så vi kan få flere mennesker på vandet i flere timer.